Jamen, jeg er vokset op på en danseskole, og det er 80'erne og 90'erne, så var dirty dancing jo det man gik til. Så det ligger jo ligesom i min barnetrin også, at jeg har gået til det, der var lille, og har set filmen 100.000 gange, og vokset op med den, og har lavet koreografierne til opvisninger, og det er bare en vanvittig fed film. Jeg er sulten på at arbejde på det her. Altså, det bliver vildt spændende at arbejde på det, fordi der er... Altså også sådan helt interessant, hvordan løser man de forskellige ting fra at tage det fra film og så til scene. Der er jo en masse ting, der skal løses. Altså. Mine forventninger, de er tårnhøje, især til koreografien, fordi man har Tim Zimmermann på som koreograf, som jeg også synes er verdens dygtigste koreograf. Og få lov til at arbejde med ham igen, det er rigtig, rigtig på toppen over. Jeg ved, hvor fede ting han laver, så det bliver, altså jeg tror, det bliver noget af et show, der kommer. Mine forventninger til mig og Silas samarbejde, det er bare godt. Godt kammeratskab og en god kollega, som man kan stole på og være ærlig overfor. Vi har været private venner i mange år, og vi har snakket om mange gange, at det kunne være fint, hvis vi fik lov at danse vilddans sammen. Og det er aldrig lykkedes, så nu får vi endelig vores dans sammen, så det bliver dejligt. Lige nu, der tror jeg bare, jeg glæder mig til den her tur, fordi det bliver bare en kæmpe oplevelse i sig selv.